Jeg har nu kontaktet Sushi Mania, sushikæde, for at høre om de bruger aspartam, MSG, smagsforstærker og MSG-tilsætningsstoffer. Fordi der er flere steder, hvor de bruger aspartam i deres sushi, f.eks. Less Sushi. Der brugte de aspartam, MSG og MSG-tilsætningsstoffer i deres sushi. Heldigvis er Less Sushi lukket ned. Så er verden lidt mere sikker, kan man sige, uden det aspartam og det gift i sushi. Så jeg venter på et svar fra Sushi Mania. Jeg er spændt på, hvad de siger. Jeg håber, at det er aspartamfrit og MSG-frit osv. Jeg har kigget på deres sushi på deres hjemmeside, og det ser renere ud end andet sushi. Men lad os se, om hvad de svarer, om de overhovedet svarer mig, så jeg får en update, når det er, at jeg får et svar fra dem af. Men vær opmærksom på, at sushi kan indeholde sushi-pakker og sushi-ginger kan også indeholde aspartam. Så tjek altid varedeklarationen, så du er sikker på, hvad du indtager i hvert fald. Færdiglavet sushi og sushi-ginger indeholder også aspartam. Så læs altid varedeklarationen, så kan du finde ud af, om det er i eller ej. Abonner gerne på kanalen for at se mine daglige videoer. Og læs mere ind på ninasjensuniversitet.dk, og vi ses i den næste video.